En usædvanlig våd sommer og penge. Men det er både groft og langt ud over reglerne, mener beskæftigelsesministeren, og den arbejdsløse buschauffør Peter Bang Madsen er enig. Han vil ikke finde sig i at blive truet til det, han opfatter som et politisk propagandamøde. Det her, det er jo politisk stof. Det er jo ikke noget, der har med mig at gøre med hensyn til jobsøgning. Peter Bang Madsen røg på dagpenge, da han mistede sit job som buschauffør. Nu har han fået besked på, at han skal stille til et fælles møde hos sin A-kasse 4 dage før folketingsvalget. Jeg har ikke noget imod at komme til et møde, hvis det kan gøre noget videre, for jeg kan komme videre i systemet. Men jeg vil ikke ind til at sidde og blive rakket ned politisk, og det føler jeg, at 3F gør her. På mødet, der er indkaldt af formanden for 3F her i Hillerød, skal Peter Bang Madsen og de øvrige dagpengemodtagere høre på den tidligere fagforeningsboss Hardy Hansen. Han vil fortælle om, hvilke krav fagbevægelsen har til en ny regering, og så skal de se på teatergruppen Win-Win, som opfører en såkaldt aktiveringskomedie. Jeg bliver meget fortørnet over det, og jeg mener, det er en krænkelse af min egen personlige frihed til at have mine meninger i dansk samfund. Når Peter Bang Madsen er fortørnet, er det fordi A-kassen i brevet understreger, at der er mødepligt, og at udeblivelse fra mødet kan få konsekvenser for din dagpengeret. Dansk Folkepartis Peter Skorup kalder 3F's metoder for ren kommunisme. Det er fuldstændig urimeligt og vanvittigt, at man kræver, at folk skal møde op, ellers mister det deres dagpenge. Det er udansk. Også ifølge beskæftigelsesminister Inger Støjberg er 3F langt ud over grænsen. Jeg kan da godt forstå, hvis man som ledig er lidt i tvivl om, hvad regeringen egentlig står for, når ens A-kasse og dem, man netop troede, der skulle hjælpe en, bare driver politisk propaganda i stedet for. Altså, jeg synes, det her det er et lavpunkt, og det er ganske enkelt skændsel. Den lokale 3F-formand Tue Thorsen afviser kritikken fra både politikerne og fra Peter Bang Madsen. Vi pådutter ham, skal man ikke noget, vi orienterer ham om det. Og hvis han synes, at Inger Støjbergs politik er dejlig, så skal han da stemme på hende. Men han skal altså komme og høre på, hvad du mener og hvad 3F mener, for ikke at, at blive troet på sin dagpenge. Altså det skal han jo under alle omstændigheder, fordi der er samtaler, vi er pålagt en ukristelig masse samtaler med de ledige og kontrol og så videre af dem, så de kommer tit i fagforeningen til orienteringer. Og så længe Tue Thorsen er 3F-formand, så ligger kursen fast. Vi har pligt til at holde folk ordentligt orienteret, også selvom vi kommer til at tale fru ministeren imod, og det har vi altså tænkt os at blive ved at gøre. Og 3F i Hillerød giver økonomisk valgstøtte til Socialdemokraten Christine Antorini, til Pia Olsen Dyr fra SF og til Jørgen Arbo-Bær fra Enhedslisten. Og mens de to første mener, at 3F er gået for langt her, ja, så afviser Jørgen Arbo-Bær, at 3F gør noget som helst forkert.